Mit navn er Preben Friis Hauge. Jeg er formand for Varde Kommunes plan til Nikkevald. Vi har lige haft udvalgsmøde, og jeg vil godt give dig en idé om, hvad vi har snakket om. Jeg kan lige så godt advare dig med det samme, at det er jo et mega langt udvalgsmøde. Vi havde 30 sager på dagsordenen, men jeg skal nok prøve, om jeg kan fatte mig i korthed, men det bliver svært. Så hvis ikke du har travlt, men har god tid, så tag lige og pause din video 2 sekunder, gå ud og hente en kop kaffe, og så kom tilbage igen, og så klip på. Så får du forhåbentlig lidt mere ud af det også. Det første, vi lige havde, det havde en god orientering fra din forsyning omkring, hvor de er henne med deres affaldssortering. Og det, jeg kan sige, det er, at der sker en masse samarbejde, også med sommerhusgrundejere, om hvordan vi kan løse tingene. Vi har også nogle udfordringer med, at vi har nogle aftaler med nogle entreprenører, der henter affald i dag, og de lever helt frem til 2024. Men vi regner med, at i midten af 2023, der er vi med på det, vi kalder almindelige helårshuse i hele Varde Kommune. Og i slutningen af 2024, så håber vi på at være med et godt stykke med sommerhusejeren derude, og så vi overholder de nationale bestemmelser på genbrug af vores affald og vores husholdningsaffald. Men det kører rigtig godt, og allerede på madaffald, som vi har kørt med i en kort periode nu, der har vi allerede i 2021 overskredet den forventede forbrugsprocent på indsamling af organisk affald. Vi har regnet med at nå 50%, og vi er allerede oppe på 52% på nuværende tidspunkt. Det skulle først være med udgangen af 2022. Så det går rigtig godt, og tusind tak til alle jer, der arbejder seriøst med at sortere affald derude i de små hjem. Det sætter vi virkelig stor pris for, og din forsyning lægger sig i selen for, at I får alle de informationer, I skal have hele vejen igennem. Jeg bliver nødt til lige at kigge lidt med i min dagsorden for at kan følge med i de ting, der er. Vi havde nogle budgetopfølgninger, dem vil jeg spare jer for, men I kan se dem inde på dagsordenen, hvis I får lyst til det. Så cementerede vi en politisk aftale, der er indgået mellem Venstre, Socialdemokratiet, Det Konservative Folkeparti, Radikale Venstre og Dansk Folkeparti om nogle trafiksikkerhedsprojekter, vi gerne vil lave som følge af skolestrukturændringer, der har fundet sted omkring Varde by. Og det ene, det var, at vi har nu besluttet at sætte gang i formelt, at vi får lavet noget cykelsti fra langs Nordre Boulevard mellem jernbanen og Vesterlandevej, således at den bliver så bred, at det er sikkert for børnene at køre på den. Så er der nogle ønsker om, hvis vi får nogle flere penge, også at lave 2 stræk mere, eller 3 stræk mere hen af Nordre Boulevard, og det må komme, når vi eventuelt får pengene til det. Der er aftalt også i aftalen, at vi afsætter 2 millioner kroner til at lade forvaltningen indgå en snak med Vejdirektoratet om, at vi kan få en cykelsti langs statsvejen, der går ned fra Nørre Holm og så op til Traneskolen i Tistrup. Så det var der enighed om i udvalget, at det er det, vi går efter. Så har vi også en ekspropriationssag omkring noget byggemodning af spildevandsledninger ude i Næsbjerg, og der holder vi en åstedsforretning den 6. oktober, hvor vi tager ud og så ser på at få løst de udfordringer, vi har med at få gravet spildevandsledninger ned i forhold til den byggemodning, vi har besluttet ude i Næsbjerg. Vi har så også en ekspropriationssag vedrørende cykelsti langs Debelvej, og der var udvalget også enige om at tiltræde den anbefaling, der lå i det, således at byrådet kan få lov at tage stilling til, at vi giver de erstatninger, vi er enige om, og at vi sørger for, at det forløb det bliver afsluttet. Så har vi en sag omkring remisen i Varde, og den kan jeg desværre ikke give jer flere informationer og oplysninger på, i det, at jeg er inhabil i den sagsbehandling, der finder sted omkring remisen i Varde. Så det bliver vi nødt til at vente med, at I kan få noget mere viden om til et senere forløb. Så har vi erhvervsområdet til datacenter ude af mellem Rovstvej og Ribevej, og der har der været en lokalplan og kommuneplantillæg i høring. Og det, vi har gjort der, det er, at vi har lyttet meget til de indsigelser, der er kommet. Og det har stadig kommet, at vi blandt andet har flyttet adgangsvejen ind til de her datacenter, således de ikke generer borgerne, der bor ude af Rovstvej, så meget som det kunne være tilfældet.
Og så er en masse andre ting, som vi også ændrer lidt på med beplantning og lidt omkring regnvand og vejeforløb i det hele taget. Lidt omkring gasledninger, og så har der også været en enkelt klagesag, men der mener vi, at vi har overholdt de miljøscreeningsregler, der ligger for det. Men det bliver en sag, som byrådet kommer til at tage endelig stilling til, når den bliver lagt frem til dem. Der er selvfølgelig også en spildevandsplan til det område ved det nye datacenter. Den er godkendt udvalget også og lægger op til, at vi sender videre til byrådet. Så har vi tre sager faktisk, der drejer sig lidt om, hvordan vi får et nyt vandværk ude ved Orden og Vitab, og det synes vi alle sammen lyder spændende i udvalget, og der bliver nogle justeringer på, hvordan overledes det kommer til at finde sted. Dels hvor meget der må bygges, hvor højt der må bygges, og hvor dybt der må søges vand osv. Det jeg hæfter mig personligt ved, det er, at de landmænd, der har markvandingsboringer derude i øjeblikket, de kan blive med at bevare dem. De kan ikke forvente, at de kan blive udvidet, men de kan bevare de markvandingsboringer, de har, og de kan formentlig også få dem forlænget, hvis det skulle blive nødvendigt. Så ligger der også op til i de her punkter omkring lokalplaner for det her nye vandværk derude, at man også tager højde for, at de eksisterende tre vindmøller, der er derude, at de kan også forblive. Så det synes vi også er positivt. Det er alt sammen sager, som skal videre til udvalget for økonomi og erhverv, i det, at de kan afgøre, om de er enige med plan til Nikovald i, at de her ting, de kan sendes videre. Men det gode ved de her tre sager, der ligger omkring det her, både med miljøkonsekvensrapporten, med vindmøllerne og med lokalplanen for det nyt vandværk, det er jo, at nu får vi lavet en plan for, eller vi sender plan ud i høring, og så regner vi med, at hvis det går godt, at så kan vi få lavet det her vandværk, så vi får skaffet rent drikkevand til Varde by og omegn. Og det, der er vigtigt for mig at pointere her, det er, at vi er virkelig ude i noget tungt vandværksarbejde i det, at det her vand, det skal hentes ned i 200 meters dybde. Men det kan godt lade sig gøre, og det er det, vi arbejder efter. Så har vi, som de næste sager, så har vi så en lokalplan, som er mindre karakter, men der var nogle udfordringer med en lokalplan ude i Tistrup, hvor der var nogle problemer med, hvor høj en facade man måtte have på et hus, der skulle bygges i en etage. Det er blevet justeret til, og det er nu på plads, således vi slipper for at skal have en masse dispensationsansøgninger, som ellers vil være nødvendigt for det her. Så det hilser jeg meget velkommen, og det er således, at da der ikke er kommet nogen indsigelser på det, så bliver den besluttet direkte i udvalget for plan og teknik, og det håber vi så, at man bliver glad for ude i Tistrup. Så har vi også en ansøgning omkring dispensationer fra en lokalplan ude i Blåvand ved Hvidebjerg Strand Feriepark. Og der har været et ønske om at lave få nogle dispensationer til at lave noget af det, der ligger derude. Der var ønske om at dispensere fra det, der hedder terrænregulering og etablering af nogle klitter inde på området. Og så var der ønske om at opføre nogle terrasser, nogle nedgravede spabade og nogle støttemure og nogle plantestensvægge inden for et 5 meter bredt plantebælte for Hvidebjerg Strandvej. Endelig så var der også ønske om erstatning af nogle eksisterende beplantninger af trådhegn og få det erstattet af noget andet. Og der var behov for at have en bygningsafstand på mere end 5-6 meter mellem nogle af de her 22 hytter, som man ønsker at opføre. Og endelig så var der et ønske om nogle justeringer og dispensationer til facadefarver og udformning. Udvalget drøftede de her dispensionssager længe, og nåede frem til, at udvalget ville ikke give tilladelse til terrænreguleringer inden for vejbyggelinjen, og udvalget ville heller ikke give tilladelse til terrænreguleringer inden for området imellem husene, udover det, der naturligvis allerede står i dag i lokalplanen, hvor man må terrænregulere inden for plus minus en halv meter. Så har vi et oversigtsareal på Møbelvej i Varde, hvor man gerne vil have et andet oversigtsareal end det, man i dag optager på 25 gange 25 meter. Og det vi gør, det er, at vi går ind og siger ja til et oversigtsareal på de normale 2,5 meter gange 195 eller gange 95 meter, som er det er vores normale måde at regne oversigtsarealer ud på i dag. Det giver så også den mulighed, at den pågældende ansøger nu kan få lov at bygge den her udestue, som vedkommende gerne vil. Så man kan sige, at vedkommende får lov at lave en udestue, og vi får lov at lave oversigtsareal, sådan som vi plejer at gøre det her i moderne tid i kommunen, så vi regner med, at alle bliver tilfreds med det. Så har der været et ønske om at opsætte en bom ude på Sønder Vasevej ude i Blåvand,
Og det ønske, det har vi imødekommet, og vi håber så, at man finder en løsning på det, fordi der vil være nogen, som har adresse ud til Blåvand Strand, som fremadrettet skal køre ud til Blåvand Strand, når de skal til byen ude i Blåvand. Så har vi også en strategi for formidling af natur i Varde Kommune. Det er nok lidt omstændigt at begynde at gå helt vildt i detaljen med det, men der ligger nogle turismeklynger, nogle erhvervsklynger, og der ligger en hel masse omkring indlandsturisme, som Varde Kommune vil lægge sig i brechen for at få udviklet og få gjort noget ved, sammen med den almindelige kystturisme, som vi også har. Jeg sætter særdeles stor pris på, at vi med det her strategipunkt får besluttet nogle politiske tiltag på at køre noget formidling af natur i Varde Kommune bredt i hele Varde Kommune. Det synes jeg er særdeles positivt, og det hilser jeg meget velkommen. Det er således, at skal vi gennemføre det her fuldt ud, så skal vi også have afsat nogle penge til det, og det bliver så noget, som byrådet måske kommer til at diskutere på budgetseminaret, om man vil afsætte penge til det her projekt, som er en strategi for formidling af natur i Varde Kommune. Så har vi en strukturanalyse for spildevandsrensning, og det er sådan en lidt mere langhåret, langsigtet sag, der så går på, at vi frem mod 2030 skal have lavet en plan for, hvad det er for nogle rensningsanlæg, der skal blive, og hvad det er for nogle, der skal nedlægges. Og der bliver så noget pumpning af spildevand imellem de her steder. Men det bliver populært sagt Varde rensningsanlæg, Skovlund rensningsanlæg og Aarhus rensningsanlæg, som bliver de tre rensningsanlæg, vi kommer til at arbejde med i fremtiden. Og der kommer Aarhus selvfølgelig til at spille en væsentlig rolle for meget af det spildevand, vi måske også senere kommer til og skal se, at vi bliver pumpet væk fra kystområderne, der hvor vi nu begynder at kloakere i kystområderne på et givet tidspunkt. Så havde vi også Alslev Præstegård til behandling, og det var et enigt udvalg, minus en, som sagde ja til at give tilladelse til nedrydning. Vi havde afbud fra Jan Links, og han skulle så god grund ikke stemme. Og så havde vi Anders Linde, som valgte at undlade at stemme i sagen. Og de resterende fem mand i udvalget, de valgte at sige ja til nedrivning. Så nu kan man ude i Alslev, der kan man nu få sendt nedrivningstilladelsen ud i høring i 14 dage. Og hvis ikke der kommer nogen indsigelser imod det, så vil man kunne gå i gang med at nedrive resterne af Alslev Præstegård. Og det, der så gælder derfra, det er jo så den nuværende bevarende lokalplan for at opføre en blokkopi af den eksisterende, eller af den tidligere præstegård. Så har vi også fået en orienteringssag om, hvordan man tilser campingreglementet i Varde Kommune, og vi har altså ikke den type udfordringer i Varde Kommune, som man har mange andre steder, med at folk de nærmest har fast og permanent postadresse på nogle campingpladser andre steder i landets kommuner. Det lider vi ikke så meget under i Varde Kommune. Vi har typisk campister, der kommer og er på vores campingpladser, men ikke fast ligger i den forstand, som man har det andre steder. Så det var en orientering, som udvalget fik i den forbindelse. Så har vi fået en tilbagemelding om, at vores ønske om at få lov at lave et sommerhusområde op ved Nymindegab, det har erhvervsministeren sagt, det får vi ikke lov til at lave, så vi får ikke lov at lave et nyt sommerhusområde op ved Nymindegab, som vi ellers havde ansøgt om, og det skyldes, at vi ikke har andre områder, hvor vi kunne nedlægge sommerhusområder i Varde Kommune, og mod at få nye sommerhusområder. Så derfor så har vi valgt, at, eller der har vi, det har vi ikke valgt, undskyld, erhvervsministeren har sagt, at det er afslag, fordi vi ikke har noget at byde ind med. Det er vi selvfølgelig ked af, men det er der jo ikke noget at gøre ved. Så har vi også ønsket om at kunne udvikle nogle udviklingsområder jævnfør landsplansdirektivet, og det er udviklingsområder, som vi særlig gerne vil udvikle inden for kystnærhedszonen. Og der havde vi fem områder, som vi gerne ville udvikle indenfor. Vi havde to områder i Gamle Blåbjerg og tre områder i Blåmandshuk. Og det viser så, at de to områder oppe i Gamle Blåbjerg, de er blevet strøjfet af erhvervsministeren, og vi må så arbejde videre med de tre andre, som vi så har mulighed for. Det er i Billum, i Røgum og et andet sted i Billum. Det er selvfølgelig rigtig ærgerligt, at vi ikke har haft mulighed for en dialog med ministeren og ministeriet,
omkring det her, som vi gerne ville i Gammel Blåbjerg Kommune, men det er nu engang sådan, det er, og det må vi bare tage til efterretning. Så har jeg kun tilbage at sige, at vi har lige et tillægsdagsorden, hvor vi har tilskud til udvikling af udviklingsplaner, og det håber vi selvfølgelig, at man bliver rigtig glad for derude. Og det, som der ligger, det er, at vi har fordelt ca. 1,8 millioner kroner på en masse projekter. Det er fordelt på 12 byområder, Ansager med et projekt, Forborg med et projekt, Åre med et projekt, Ølgod med et projekt, Trekløveret Vest, Kvang, Lunde, Lydum med et projekt, Starp Tofter med et projekt, Gårde med et projekt, Horne med et projekt, Sig med et projekt, Høje Tistrup med tre projekter, Oksbøl med et projekt og Skovlund med et projekt. Og vi håber, at man vil tage godt imod de penge, der nu kommer ud, når det bliver offentliggjort med de ansøgninger, vi har sagt ja til at imødekomme. Så har vi også drøftet lidt omkring en retningslinje for, hvordan vi giver penge til områdefornyelse, og det er så det sidste punkt, jeg har på dagsordenen. Og der har vi så lagt op til, at hvis man har en områdeplan, så vil man kunne få tilskud på halvdelen af beløbet, og der kommer en nærmere og detaljeret plan for, hvad er det for nogle krav, vi stiller, og hvad er det for nogle vilkår, vi byder ind med, og ansøgningsfristen vil være cirka omkring november måned i år. Så hold øje med den her pulje, og så se, om det er noget, du har lyst til at byde ind med, hvis du i din by har en områdeplan, som giver mulighed for at spytte få nogle penge i kassen. Men husk lige, at du skal selv være med til, sammen med byen, at I yder 50% af finansieringen. Det skal være min afsluttende bemærkning. Jeg erkender, at det gik lidt stærkt og lidt hurtigt i dag. Der var mange punkter. Men hvis du bliver nysgerrig og får lyst til at følge nærmere ind i noget af det, så husk, at vores dagsordner og referater hurtigt ligger på hjemmesiden. Og så kan du gå ind og se det, vi har besluttet fra udvalget i Plan og Teknik. Tak fordi du lyttede med, og god dag.